She's coming now. Det skider jeg på, det er for fedt det her. Woohoo! Jeg har en fest, jeg er alene. Det er det bedste. Jeg vil gerne takke min mor for at give mig penge til svenske penge. Jeg vil gerne takke Daniel for bilen og for alt. Jeg vil gerne takke alle mine fans. Specielt shoutout til Bahar. Vi er ankommet, jeg sidder i stoleliften, jeg har en fest alene. Jeg ved ikke hvor de andre er, jeg er pisselig glad. Det kører. Jeg skal ned af den stejleste grønne bakke lige om lidt. Det bliver helt vildt. Der er hukler på størrelse med 4-5 mm, op til 6 måske. Det bliver crazy shit. De andre hænger lidt længere fremme. Jeg ved ikke om jeg kan filme dem. Jeg kan lige prøve. Nej, det kan jeg ikke. De sidder helt oppe foran. Jeg kan sgu ikke lige finde ud af at zoome ind med kameraet her. Kan man ikke? Okay, det går ikke. Hvad har du i munden?